Jeg er ikke kommet så langt fra, jeg var i bad. Så jeg har faktisk været rigtig elendig med de der vlogs, der har jeg. Ærligt. Sorry, men helt ærligt, så har jeg ikke været god nok til at så jeg sidder og laver dem, efter de skulle have været ude. Men, altså, det er lort. Nå, men vi er fredag i dag, og den til på søndag, den er uploadet. Og den til næste søndag, den skal til at uploade. Og den til om over 14 dage, det er det, jeg vil finde nu. Det vil sige, så jeg kan begynde at trække vejret igen. Og lige nu har jeg vist kun 4 eller 5 pornofilm, der skal redigeres. Jeg har lidt problemer med uploadingen, men det er nok hjemmesiden, end det er noget andet. Så har jeg en aftale på mandag med en ny gut, som også har lagt et depositum. Jeg skal så komme til ham. Så jeg håber for fuck's sake ikke, han brænder mig. Der er kræfterne langt derovre hjem igen. Nå. Men det er sådan noget, jeg godt vil, når man viser, at man gider at lægge et depositum og sådan noget. Så jeg er meget mere samarbejdsvillig. For jeg vil gerne have en film. Og specielt mamma, det tror jeg kunne være rigtig sjovt. Nå, nu må vi se. Ham derude blev sidst, han har så også skrevet, og jeg har skrevet, du kender reglerne, og så har han skrevet efter en ny dato, det har jeg så ikke svaret på, fordi han kender reglerne, så vil han have en ny dato, og han lægger en nyt depositum. Altså, min timepris, det er fra 2500 op, og bare alene på at gå i sol, og har jeg brugt inde i solen, altså i minutter, en time. Og derudover, så har jeg også skulle tage op og betale og ind og ligge og ud igen og alt sådan noget. Så jeg har i hvert fald brugt 1,5 time bare på at sørge for sol, og så er der alt muligt. Nej, prøv at høre, når man udebliver, så mister man sit depositum. Det er det, jeg har depositummet for, det er for at sikre min røv, hvis jeg ikke får en film. Ja, nu må vi se. Nu glæder jeg mig i hvert fald til mandag. Balletter og det hele er bestilt. Så har jeg hyggetur til Aalborg på fredag til lørdag. Nå, jeg kom til at bestille billetter til fredag den 18. Og så kan man til at bestille det til marts i stedet for februar. Fordi jeg havde glemt, at de 2 måneder er ens de første 28 dage. Så nu har jeg så bestilt en flybillet op på fredag. Ja. Og så blev jeg så lige super pæst over billetterpriserne på vej hjem. Jeg gider ikke 300 for en billet. Så jeg har enten fundet en togbillet til 100 kroner. Jeg er så meget nær i røv, folk forstår det slet ikke. Nå. Jeg har så også flybilletter. Nu har jeg så flybilletter til marts måned. Jeg ved ikke, hvad jeg skal deroppe fredag den 18. i marts, men fredag den 18. der kommer jeg til Aalborg. No matter what, nu har jeg købt billetterne. Nu har vi ligesom forpligtet os. Og det værste er, at det er ikke engang 300 kroner, vi snakker om. Ja, okay, det er løgn. Det er ikke engang 350 kroner, vi snakker om, hvis jeg ikke tager afsted. Altså tur og tur. Alt i alt. Det er ikke slemt. Det kan. Stop stille. Jesus Christ, klokken er 10, mand. Jeg skal lige have noget kaffe. Jeg vil satme ikke være god nok til at blokke den her uge. Jeg vil satme ikke være god nok til at blokke den her uge. Jeg har ikke nogen idé, om man kan se det her, men
sneer det kraftedeme, og det vælter ned. Og mit fly er allerede 10 minutter forsinket. Hvorfor er det, at de kommer ud i stormvær? Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det her. Altså, der kunne ikke være en hel halv dernede i, så blev den for lang. Så jeg skulle nå at... Men jeg har lavet et pecan pie til min mor. Og så tænker jeg forresten også... Åh, oh, nu kører fjernsyn, det er bare lidt ærgerligt. Så tænker jeg forresten også, at... jeg skal have lavet noget, hvor jeg lige viser det der ordentligt. Nu er jeg hoppet ud til min mor. Ja, jeg er lige begyndt at se weeds. Jeg har da set det før, så det var nok egentlig på tide. Se, hvad jeg lige har fået. Og allerbedst, jeg kan godt lide den, der ligger ved siden af, fordi... Øjeblik. Jeg elsker den her, ligger ved siden af. Det er faktisk, fordi jeg tager den på. Jeg tager den på gruppe. Så er du ringe i døren lige. Okay. To her har jeg ikke set nu. De er på tilbud overalt, og der hvor jeg egentlig havde købt det første par, der var de så udsolgt, så jeg var ved at gå en lille panik, fordi jeg kan ikke rigtig få mig til at bruge det lige nu, fordi jeg kun har et par. Nu har jeg to! Ja! Lyserød satin fra Adidas med sten på. I'm happy. Nå, det var dejligt. Så kan jeg skal lige... Det har jeg også gjort ved dem, jeg selv har. Eller jeg allerede har. Herne, jeg kan altså ikke... Jeg hader det her. Hvorfor skal ens bukser trækkes hen? Og jeg har altså kort ben og niks. Og så bliver de bare ødelagt, så jeg har sat den stik i mine. Så det skal også lige gå på dem der. Den der, der glæder mig mest af alt til at se. Det er sgu ikke sikkert, jeg kan passe den. Den her, der har jeg nu har jeg jakken til dem her, så det er også nummer 9, så tænk på. Og så har jeg den her, det skulle i. Der stod det over en kjole, men når jeg løfter mine arme op, så flasher jeg altså røv, så jeg kommer aldrig til at bruge den som kjole, men det er sådan, den er dejlig, at den er lang, og den fylder. Og så har jeg fået den ene kort nu, den. Nej, hvor er den cute. Nej, hvor er den cute. Det er da sådan noget, eller det, jeg har på nu. Ja, tak. Det vil godt lide. Nå. Så var der en ekstra trøje til den, til jeg. Den her. Den er altså ikke. Ej, det bliver sgu godt nok knepet. Den sjover meget tatovering, den her. Men jeg kan godt se, at i omkreds, så kommer det lige til at passe hernede under. Så det kan faktisk godt være, at jeg måske kan passe den. Et nummer større havde været fedt, men det havde de ikke. Yay!